Det er skolerørdag. Så har jeg været badet og blevet barberet. Nu er jeg lukket. Nu har jeg været åben her snart 2 timer. Og heldigvis solen og skinnet i dag. Så er det så lørdag nu. Jeg kan så klare mig til den midten af næste uge. Med mit bad og barbering i hvert fald. Så nu har jeg så lavet bad og barbering. Og også nogle videoer, der skal offentlig. Jeg skal lige have varme på. Nu har jeg lige været bad, jeg skulle så se, at han luftede ud. Men jeg gider ikke have luft med, jeg har luftet ud 2 timer nu. Så godt videre med, jeg skal læse det der Leopard 2 kampvogn. Så klokken også snart 12 meter sikkert. Så faktisk gerne tidligt i seng igen, det er den 20:11. Men jeg skal have testet holdbarheden på batterier på de der 2 mobiler. Så vil jeg lige starte med at lave en ny videoserie, hvor jeg lige godt ved, hvor lang tid de kan holde sådan i standby til den nye der ligger der. Jeg tror, den holder 40-50% længere der. Så det vil jeg lige starte med at lave en video om.